heller ikke så hårdt koldt, som jeg havde håbet. Jeg sådan havde frygtet. Nej, det var godt nok, eller hvad? Det var fandme hårdt. Var der mange alger? Nej, det var bare sådan noget. Mine hænder, de var helt tynde ind i sådan noget. Ja. Dobbelt så lang tid. Ej, tog det så lang tid? Jeg har lyst til at sige,